Sukker og mandler og kanel og vand er op at koge. Jeg skruer ned på 5 på induktion, og så står det lige og simrer, mens jeg rører en lille bitte smule. Nu skal det bare have lov til at stå, så alt vandet kan fordampe. Nu skal vi snart have hjælp til at holde kameraet, fordi nu er det vigtigt, at jeg snart holder begge hænder. Den ene på gryden og den anden på gaflen. Og til nu begynder det lige så stille at krystallisere. Så bliver det hele til sukker igen. Hjælpen kommer ikke lige til at holde kameraet, så jeg forsøger herude. Skat, har du tid til at komme og hjælpe mig? Nu er det næsten ikke flydende mere. Så du lige holde kameraet, for jeg skal bruge begge. Næsten alt vandet væk, og lige om lidt kommer det til at ligne helt almindelig sukker igen. Helt rigtigt. Det er nu man tror man har gjort noget forkert, men det har man ikke. Her er det vigtigt at blive ved med at røre rundt hele tiden, så alt vandet kan komme væk. Væske i sukker skal være helt pulveriseret igen og ligne rørsukker. Jeg har stadigvæk induktionen stående på 5,
Men lige så snart jeg kan se, at væsken er ude, skruer jeg op igen, for den smelter ikke hurtigt nok, når den kun står på 5. Det der skal ske, det er hernede i bunden, der skal sukkeret begynde at smelte igen, og det gør det først, når jeg skruer op på 7. Det gør jeg nu. Og jeg kan se, lige så stille begynder den at smelte herinde. Jeg skal lige have varmen først. Og her er det vigtigt, at jeg også skærer rundt hele tiden, fordi det er nu sukkeret skal fordele sig rundt om mandlerne. Det er først nu, det sker. Men det er vigtigt, at mandlerne har været i hele tiden, fordi væden fra mandlerne også skal fordampe. Og du se hernede, nu begynder det at smelte. Og det er nu, det så skal røre, indtil det lige på det helt rigtige tidspunkt skal tages af varmen. Gaffel, jeg bruger til det her, og vær bare rolig, alt sukkeret er lige til at skylle af med varmt vand bagefter. Selvom der sætter sig noget fast på både gaffel og gryde. Det er vigtigt at blive ved med at røre godt og grundigt. Nu er der ikke langt igen. Nu kan se, når sukkeret næsten er smeltet op igen, og de begynder at få en lille bitte smule blank overflade, så er det ved at være sidste gang, man lige drejer rundt. Jeg kan ikke lide dem, når de bliver blanke, så derfor så vil jeg have dem af nu. Så tager jeg dem herover, og så rører jeg væk fra varmen. Så rører jeg lige rundt indtil sukkeret det smeltede her, det lige sætter sig ordentligt fast. Så tror jeg, vi er ved at være her. Jeg rører lige det sidste rundt her, mens jeg ikke har varme på. Nej, Julius, den er varm. Der var jo lige en dreng, der var ved at tage en, der var faldet ud af gryden her. Jeg skulle lige sikre mig, at han ikke brændte fingrene på den. Og så hælder jeg det over på bagepladen, jeg har gjort klar inden. Og de er lige til at fordele rundt. Ikke vokset sammen eller noget. Det skal bare lige spredes, så ikke det deles fast. Så skal de lige lægge og køle af, og så er de bare klar til at spise. Må jeg prøve at smage?